som har et mega godt sæt på. Det er noget af det, der også kommer meget, det er de her halvlange shorts, som man også kan cykle. Det er jo det med os danske kvinder. Vi vil jo gerne være så praktiske, samtidig med, at vi også skal være smarte. Og det kan man jo så komme efter i det her sæt fra Gestus. Også igen et nyt mærke, vi har taget ind. Gestus laver super gode pasformer. Og nogle rigtig fine skin har vi faktisk også. Her er det en jakke fra Gestus til 14,99 og bukserne. Bukseshortsene koster 9,99. Det brede bælte, igen man fremhæver taljen lidt, til 500. Sko fra Moss til 7,99. Og den der sindssygt flotte skjorte er fra Gestus også. Den skønneste grønne farve. Og den koster 11,99. Og så har Rina også en taske, som jeg er meget i tvivl om. Jeg kan ikke lige huske, hvad den koster, Rina. Jeg tror, det er noget med 4,99. Den findes også i sort.